Det her er den primære forskel på, om du bliver rig i middelklasse eller fattig i fremtiden, og uanset hvilket social lag, du måtte befinde dig i, pt., så kan vi alle sammen, nærmest uden undtagelse, ændre det, hvis vi bare lærer at anskue og tænke rigtigt omkring penge, og dernæst selvfølgelig tage de rette handlinger. I hvert fald ifølge Robert Kiyosaki, der har skrevet bogen Rich Dad Poor Dad. Så som vi kan se fra mine noter her i bogen, så er en af de vigtigste ting, synes jeg i hvert fald, er den her måde, man anskuer ens henholdsvis indtægter og udgifter på, og aktiver og passiver. Ser du, først og fremmest indtægter, udgifter, det er rimelig klart. Indtægter det er de penge, du tjener fra din løn, eller hvad du nu må tjene penge på, og udgifter det er alle de penge, du bruger madforbrug osv. så videre. Aktiver og passiver, det findes der flere forskellige definitioner på, alt afhængig af, om du er en privatperson eller et selskab eller revisor eller hvem der kigger på det. Men simpelt set op her for bogen, så et aktivt, det er kort sagt noget der putter penge ned i lommen på dig, Har jeg en lomme, nej. Et passiv, det er noget der tager penge ned i lommen på dig. Så aktiver, det kan være sådan noget som obligationer, og aktier og ejendomsinvesteringer, mens passiver, det kan være sådan noget som billån og huslån, realkreditlån, SU-lån og så videre. Ser du, den måde som de her pile, der visualiserer såkaldte pengestrømninger i de her diagrammer, finansopgørelser med henholdsvis resultatopgørelse og balance, det afgør om du er rig, fattig eller middelklasse. Selvfølgelig stillet en lille smule på spidsen, men lad mig prøve at forklare. Så for at man kan forstå, hvad er en fattig person og hvad er en rig person, så kræver det selvfølgelig også, at man har nogle definitioner. Er det typisk, så vil en fattig person være en, der ikke har penge nok til at købe de ting, man gerne vil, og også være tvunget til at arbejde hele sit liv, aldrig være i stand til at spare op, ikke kunne blive opnå fejre, økonomisk frihed eller så videre hvorimod en der er rig, det er en der har penge nok, der har en formue der måske kan vælge om de arbejder eller ej definitionen på rigdom fra bogen det er når din aktiv kan generere en indkomst stor nok til at dække dine udgifter eller større, og overskud dermed kan geninvesteres, og aktiverne vokser sig større og større. Der kan du fx bruge sådan noget som 4%-reglen til at estimere, jamen, hvor mange aktiver skal man have, for at de kan dække ens udgifter på sigt. Og en typisk middelklasse, jamen, i hvert fald i eksemplet her, der er det sådan en typisk klassisk leverpostej hamsterhjuls situation. Bemærk, du kan sagtens være fattig og bruge alle dine penge på luksusgoder, på store huse, store biler osv. Og du kan sagtens være rig og bo i et tiny house ude i skoven og ikke have andet end din cykel. Det afhænger ikke af, hvad du bruger dine penge på, om du er rig, middelklasse eller fattig. Derimod det afhænger det af, hvordan du bruger dine penge. Så hvis du gerne vil være fattig, jamen så alle de penge, du tjener, lad os sige, du får, om du, det er, 1000 kroner i SU eller 30.000 kroner ind på din lønindtægt. Hvis du bruger alle de penge, du får ind, og de bare rører ud igen på udgifter, jamen så har du aldrig noget til at sætte til side til pension, opsparing, aktier osv. Så dermed, der vil du per definition være fattig, fordi du kan ikke spare op, og du er nødsaget til altid at skulle arbejde for at kunne tjene penge nok til at dække dine udgifter. Det er også typisk det, man kalder livsstilsinflation, når vi starter jo med at tjene ikke særlig meget, vi får SU, så får vi måske et job, så får vi en forfremmelse, men hvis dine udgifter de bare stiger, som at dine indtægter gør, jamen, så vil du med forblive Fattig, så at sige. En typisk middelklasse, derimod, jamen de har også en indsigt, men i stedet for at bruge alle pengene på at, at købe ting med det samme, så køber man det som men i hvert fald igen ifølge Robert Kiyosaki forveksler med aktiver. Der er mange, der så tænker, yes, nu skal jeg ud og købe drømmeboligen, eller nu skal jeg ud og købe den der Tesla Model Y, eller købe en hvilken som helst anden bil. Man får et stort realkreditlån, måske et banklån, måske et billån, man får et kreditkort, man overtrækker osv. Alle de her ting, som jo i virkeligheden, for de fleste tilfælde kun er noget, der tager penge ud af vores lomme, og ikke noget, vi tjener penge på med venter, at vi leger vores bil ud på GoMore, som du kan se en video om her, eller vi vælger at havsække vores hus og lege det ud, som jeg har gjort, som du også kan finde video om på kanalen. Men for mange, så er det bare ekstra udgifter, som bare gør, at man netop bliver igen fanget i det her hamstøvl. Hvis du derimod gerne vil være rig, jamen så skal du sørge for, at de penge, du tjener i indtægt, dem skal du putte ned i dine assets, dine aktiver. Det vil sige, at fx du sørger for hver eneste måned, det er også en læring fra bogen her, det er, at du betaler dig selv først. Du har sikkert forhåbentlig et budget. Jeg vil også om lidt lige vise dig mit budget og vise, hvordan man egentlig kan gøre de her ting i praksis. Men du har nok mange ting, du betaler dig til hver måned. Du betaler husleje, du betaler streamingtjenester, du betaler forsikringer. Men betaler du dig selv? Sørg for, at du prioriterer betaling af dig selv ved eksempel at opsætte en fast månedlig overførsel til en Nordnets månedsopsparing eller til din pension, eller til en anden opsparing, hvad end det er, bare du sørger for at investere i aktiver, noget der kan generere en indtægt, og det kan altså være ejendommen, det kan være crowdlending, det kan være aktier, det kan være obligationer, det kan være alle mulige ting, som du kan investere i, noget der enten kan generere et afkast, give udbytte eller stige i værdi. Ved at du gør det, jamen så vil du sikre dig, at de penge, du tjener, det putter du i noget, der kan vokse i værdi, og på sigt kan du så bruge de penge til at købe luksusgoder for. Det er også en af de store forskelle her på rige og fattige i bogen her. Det er nemlig, at fattige middelklasse, de bruger alle deres penge på at købe luksusgoder først, købe et stort hus, købe en stor bil, mens at rige, de vælger at købe aktiver i stedet for, og når deres aktiver så kan betale for luksusgoderne, jamen så kan man købe dem, og du har stadigvæk din indtægt, og du har stadigvæk dine aktiver, fordi det er aktiven, der har betalt for dem. Så hvordan gør man i praksis? Jo, først og fremmest, så skal du have overblik over dine udgifter og dine indtægter, og sørge for, at dine indtægter, de er større end dine udgifter. Det kan du fx gøre ved et budget her. Som du kan se i mit budget, jamen så har jeg alle mine udgifter, og jeg har også i mine udgifter herover mine opsparinger. Kigger du i det cirkeldiagram, så kan vi se, at jeg sparer lidt over 50% af det, jeg tjener. Det sparer jeg op, hvad end det er til pt. boligopsparing, der er lidt til noget nødreserve eller aktiedepot, og så er der også min rettepension. Så der bliver jeg altså sparet op, det vil sige, at jeg sørger for, at mine udgifter er langt lavere end mine indtægter, og der bliver så penge ned i mine aktiver. Derover så kan man sige, at jeg har ikke noget gæld pt. Jeg har et par millioner stående i aktier, som du også kan se i min andre video her på kanalen. Så min aktive kolonne er også meget større end min gældskolonne, fordi jeg har slet ikke noget gæld. Det er nogle ting, som du også kan implementere, uanset hvad du tjener. Jamen så sørg for at indtægter højere end dine udgifter, og sørg for at prioritere dine aktiver. Grunden til at lave den her video her, det er fordi, der er rigtig mange, der tit spørger mig, hvad er nogle gode bøger, jeg kan anbefale. Og den her bog, det er den seneste bog, jeg har haft med i bogklubben inde i mit investeringskursus, hvor vi en gang imellem mødes og snakker på de ugenlige live omkring bøger, og sidste gang var det Rich Dad, Poor Dad. Så det her, det er mine 23 siders noter til bogen, som jeg lige vil vise dig nogle af de vigtigste ting, du kan lære fra bogen i den her video. Jeg kan varmt anbefale bogen, den er både begyndervenlig, og så er den meget Omfattende Og der er masser af gode både citater, refleksioner, historier og konkrete tips, som du kan implementere i din egen økonomi. En anden illustration for bogen, det er også forfatterens to såkaldte fædre, hvor den fattige far, han har altså lige så store udgifter, som han har indtægter. Og hans aktiver, de er meget mindre end hans udgifter. Det vil sige, at han bruger lige så mange penge, som han tjener, og så kan det være, at han måske har lidt i en pension, eller han har lidt stående på et aktiedepot, men han har også en kæmpe stor husgæld, bilgæld osv. Roberts rige far, jamen han sørger for at bruge færre penge, end han tjener. Det betyder, at han kan spare op. Det kan være, at han køber en masse aktier, det kan være, at han måske investerer i ejendom osv., og, og han sørger for, at han ikke har en masse gæld, men han derimod har en masse aktiver, der kan betale for alle de øh, gældsposter, han eventuelt måtte have. Det er også en ting, nu er Robert her, han er meget fan af at investere i ejendommen, dermed har han en masse gæld, det har man som regel, når man investerer i ejendommen, men han har også en masse, der kan betale for dem, nemlig hans lejere. så det er også en måde, man kan sørge for ens aktiver. De kan være med til at dække ens udgifter og faktisk være med til at dække de eventuelle liabilities, man måtte have. Så igen forskel på rige, fattige osv. Rige, de køber aktiver, og så køber de luksusgoder, når deres aktiver kan betale for dem. Fattige, de har kun udgifter. De har ikke råd til at spørge op til aktiver. Og middelklassen køber passiver, såsom bolig, bil osv. og tænker, at det er aktiver. I den her bog, der er der også fyldt med gode citater, som virkelig kan være rigtig gode at skrive sig bag øret, som er også super vigtige, fordi den måde, vi tænker på, de tankemønstre, vi har, de kan også være meget afgørende for, om vi bliver rige eller fattige, så at sige, for at skille det på en spids i fremtiden. Du kender sikkert nok, og måske dig selv sidder, ah, nu ser du selvfølgelig med i den her video, men du har sikkert hørt nogen, der siger, jeg interesserer mig ikke for penge, eller ah, det har jeg ikke råd til, eller oh, den der, jeg kommer aldrig til at bo her. Men hvis du i forvejen, allerede på forhånd, sætter grænser op for dig selv, jamen, så er det ligesom også måske bare en undskyldning for at sige, du ved, det har jeg ikke lyst til at lære om, det interesserer mig ikke, hvorfor overhovedet yde en indsats? Det samme gør sig gældende med alt muligt andet i livet. Hvis du ikke har tænkt dig at lære omkring penge, hvis du ikke har tænkt dig at gøre en indsats, jamen så selvfølgelig, så kan du heller aldrig til at, løbe et maraton eller få en uddannelse, eller hvad det er. Du bliver nødt til at lægge en indsats. Og det samme gælder sig også med penge. Så at du ser videoer her på YouTube, det er super godt. Hvis du læser bøger, tager til seminarer, foredrag, kurser, alle mulige andre ting, det er super godt, fordi hvis du gerne vil have en god økonomi, så bliver du også nødt til at uddanne dig inden for økonomi. Der er rigtig mange mennesker, vi alle sammen er jo bare trænet, som der også blev fortalt i bogen her, til at lære, at vi skal bare have en uddannelse, vi skal bare have et job. Og den måde, de fleste af os kender, man kan tjene penge på, det er ved at arbejde hårdt. Men en stor forskel igen mellem rig og fattig, det er også, at fattige, middelklassen, igen, det er fra bogen her, de arbejder for penge, mens de rige, de får penge til at arbejde for sig. Selvfølgelig skal vi alle sammen starte, i hvert fald de fleste af os, starte med at tjene penge, som vi så kan få til at arbejde for os, men det er super vigtigt, at vi også får penge til at arbejde for os, hvis vi gerne vil have et liv med mere frihed og overskud på sigt. Du kan også se eksempler her på skærmen på nogle af andre gode citater, hvor de røde, det er den øh, fattige far, Roberts egen far her fra bogen, der siger det. Du skal uddanne dig, så du kan finde en godt øh, firma at arbejde for, hvor at den øh, rige far siger, du, ved, du skal øh, uddanne dig, sådan, så du kan finde et godt firma, du kan købe hvad det så er at købe aktier i det, hvad det måtte være. Hvis det kommer til penge, jamen, så skal man ikke bare spare dem alle sammen op og lægge dem under hovedpuden, fordi som du ved nu med den høje inflation, så bliver det kun mindre værd. Dermed så skal man lære, hvordan man kan tage risiko, hvordan man kan håndtere risiko på en god måde, og for eksempel investere dem i aktier eller noget andet. Så jeg godt tænke mig at høre i kommentarfeltet, hvad er du mest tilhænger af? Pur dat, altså få en uddannelse, få et godt job, tjene penge, eller er du mere til uddannet og lære, hvordan penge virker, og få penge til at arbejde for dig? Hvad, hvad du er du til? Hvordan er du opdraget? Og hvordan er dit syn på penge nu? Skriv din feedback i kommentarfeltet her under videoen. Og hvis du kunne bruge den her video og tænke dig flere videoer om andre gode bøger. Her er nogle af de bøger, jeg kommer til at gennemgå i de fremtidige bogklubber i mit kursus. Jamen så sørg også for at give den her video et like, så jeg kan se, at det er noget, du gerne vil se mere af. Jeg kunne virkelig snakke i timevis om alt det, man kan lære fra den her bog, fordi der er rigtig, rigtig mange gode ting fra bogen. Der er også nogle ting, der er lidt kontroversielle eller lidt øh, sat på en spids og så videre, men der er mange gode ting, vi alle sammen kan lære fra den. Første gang, jeg læste den her bog for nogle år siden, der var mine tre vigtigste takeaways. Det var det her med at fokusere på at opbygge aktiver, der kan blive til passiv indtægtskilder. Hvorfor at jeg selv har investeret fast hver måned i så mange år, som du også kan se i mine løbende månedsabletninger her på YouTube. Derudover så er det det også med at købe først luksusgoder, når din aktiver kan betale for dem. Du har sikkert også set der på min kanal, at jeg både drømmer om at købe en øh, fin bolig på et tidspunkt og købe en Tesla osv. Men jeg har ikke gjort nogle af de her ting endnu, fordi jeg vil gerne sikre mig, at jeg har en rigtig, rigtig god og stabil økonomi. Først, før jeg gør det, og ikke bare sætter alle mine penge ind i noget, som ikke tjener mig nogen penge. Og det er vigtigt at lære at skabe værdi frem for at tjene penge. Det er noget, som når jeg læser den her bog, så blev jeg super bekræftet og motiveret til at fortsætte med det, som jeg gør her. Jeg tog selv springet som selvstændig for snart fire år siden her med dagens pengetips. Og mit primære fokus hver dag. Det er bare på at lære nyt og skabe værdi. Og så vil jeg også tænke at være interesseret i penge, men tit så er det også noget, der følger efter, hvis man bare hele tiden sørger for at udvikle sig og lære nyt. Fordi vores uddannelse, hvad end det er, er som læge, frisør eller med penge eller hvad det er, så slutter den ikke, når vi er færdige med at læse. Den varer hele livet, og derfor bør man også uddanne sig inden for økonomi. Da jeg så læste bogen her igen den anden dag i forbindelse med min nye bogklub her fra i onsdags, jamen så havde jeg tre lidt andre takeaways, og jeg kan også varmt anbefale dig at læse gode bøger, ofte, fordi afhængig af, der hvor du er i dit liv, det afhænger af, hvad du tager ud af bogen, så jeg får, man får noget nyt ud af bogen, når man læser den igen og de ting, som, som jeg lærte den her gang, det var også, at Robert her, han var jo så heldig at have den er Rich Dad, men for mange af os, så lærer vi jo ikke om økonomi jo, nu har vi mange YouTube-kanaler, som min egen, og alle mulige steder man kan lære om det, men det er jo ikke noget, man lærer med i skolen og det er kun noget, man lærer, hvis man aktivt opsøger det, eller hvis man får det med øh, sken derhjemmefra. Det jeg selv lærte fra den her gang, det var sådan du ved, virkelig at tænke over, hvem er ens økonomiske mentorer, og hvem kan man selv være en økonomisk mentor for? Også at økonomi, det er jo ligesom alt andet af et fag, vi kan, og en evne, vi kan lære hele tiden at blive bedre af, og vores succes afhænger også i høj grad af vores forestillinger om fremtiden, og de handlinger skal der stå. Vi tager som en konsekvens her af. Der bliver også snakket meget i den her bog omkring både selvtillid og frygt og selvdisciplin. Der er rigtig, rigtig mange, der er bange for penge, der ser penge som et tabu, der ikke tør tale om det, der ikke ved nok om det, der måske er ignorante eller arrogante omkring det. Det er bare super vigtigt, at vi kan gøre penge til noget, der er almindeligt. Det er vigtigt for os alle sammen. Det er noget, vi har aftalt mellem os, at det har værdi. Og det er nu vigtigt for vores liv engang. Nu engang fortsæt med at uddanne dig. Fortsæt med at blive klogere. Og så skal der nok komme flere af dem her. Derudover så er det også vigtigt, at man tager risiko og fokuserer på at blive bedre, undgå at blive fanget i det her hamstjul, hvor lever lønseddel til lønseddel. Men som sagt, fokuserer på din egen økonomiske dannelse. Lær nyt, og øh, i stedet for at sige, ah, jeg lærer aldrig omkring penge, jeg får aldrig råd til det her, så stiller dig i stedet for et spørgsmål, hvordan kan jeg blive bedre til penge? Hvordan kan jeg uddanne mig? Og hvordan kan jeg få råd til de ting, der er vigtige for mig? Det er også super vigtigt, at hvis du gerne vil blive rig, hvis du gerne vil have en stor formue, så skal det ikke bare være fordi, at du gerne vil køre en Lamborghini, eller du gerne vil have et dyrt ur, eller hvad det skal være. Det er vigtigt, at du finder nogle gode, dybt, følelsesmæssigt forankrede mål, og det er der også nogle eksempler her på i bogen. For eksempel, at det kan være, at du vil være fri, rejse jorden rundt, leve det liv, du ønsker, have kontrol over din tid, du vil have penge til at arbejde for dig, kunne være der for din familie osv. Og, og det kan også være, at du har nogle klare ting, du, du ved, at du ikke vil bruge livet på, som kan være lige så gode motivationer, hvis du fx har oplevet, at dine forældre aldrig var der og kunne se dine fodboldkampe, eller at du har oplevet dine bedsteforældre arbejde, til at de var helt nedslidte og 80 år gamle, eller hvad det måtte være, og du ikke har lyst til at være sådan, så sørg for, at du finder nogle rigtig gode og klare målsætninger, som du kan have med dig, fordi de målsætninger, du har, de grunde, du har til at gøre det, og de tanker, du har om fremtiden, jamen det skaber og præger de handlinger, du tager hver eneste dag. Så jeg håber, du kunne bruge den her korte video omkring Rich Dad, Poor Dad. Skriv som sagt feedback, kommentar i, uh, skriv, som sagt, feedback spørgsmål i kommentarfeltet, og giv videoen et like, hvis du vil Subscribe for flere gennemgang af bøger her på kanalen, og flere videoer, der forhåbentlig kan hjælpe til at bidrage til din økonomiske dannelse.